Lange Skygger er en fortælling om Clemens, Emil og Marco, tre nyomslugte fanger fra statskassen, som under flugt møder hinanden. De har hver især nogle mål, de skal have opfyldt, som de hjælper hinanden hver især med at opfylde her uden for fængslet. De laver en pagt. Ja. Det er ja, altså det er en forestilling, der baserer meget på sådan det her med, når en venskab meget hurtigt og meget intens opstår, sådan, hvor stabilt det så egentlig er. Sådan, det er meget det, det byder på. Man skal se Sax Show i år, fordi vi har forberedt et rigtig stort show, og vi har virkelig sørget for at gennemøve det rigtig meget, og der er god musik. Det er ligesom årets skoleårs klimax Sax Show, og det er det, som alle ser frem til, og alle kan være med i, uanset om det at man kan finde ud af det. Ja, jeg synes, det er sjovt at se, hvordan et gymnasieliv på en stor gymnasium med sin musik og ting, vi arbejder sammen og får skabt noget stort og noget nyt hvert år, som vi alle sammen går utrolig højt op i og meget enige i det, og lægger virkelig krop og sjæl i januar måned. Det synes jeg helt klart, det er ting. Det specielle ved i år er jo, at jeg er 40 års jubilæum. Ja. Det er sandt, så... Så i år bliver det... Ekstra, ekstra bedre, godt. Ja, vi har et længere show i år, så det kan man glæde sig til. Der er nogle sange, der er blevet lavet lidt om, eller sådan, der er nogle ting, som ikke er, som de plejer. Sådan, Der er lidt mere klassisk musik. Ja, vi har faktisk noget mere klassisk musik i vores show. Det er selvfølgelig bare en fest, og så i år så er det 40 jubilæum, så den har fået lidt ekstra af det hele. Den er ligesom, ja. Spicy up. Både det ekstra glimmer, der var i statskassen. Der var mange flere skuespillere, der var sidste år, så nu er der rigtig mange sådan, mennesker på scenen. Ja. Jeg har været i gang lige siden sidste års Sax Show sluttede i januar. Vi startede med at tænke på flotte idéer til afslutnings... Sax Show slutter, ikke? Den til sidste forestilling. Vi satte os en dorm, at vi skulle kaste 50 forskellige plot væk, før vi havde det rigtige. Og jeg tror også, det var først efter sommerferien, faktisk. Og så da vi ligesom fik vores idé efter sommerferien, så kører vi meget mere bare på mavefornemmelse. Og det fungerede langt bedre. Ja. Og selve hovedrollerne er nogle meget interessante roller. De har været både svære at spille, men de også været instruere, fordi de er sådan lidt mere komplekse, end man skulle tro, sådan lige fra første øjekast. Der har helt klart været mange overvejelser, specielt sådan skolemæssigt, og er der nogen tid til det og sådan nogle ting, men jeg synes, at det er der, og jeg synes, at det er også et vigtigt projekt at gå ind i, og det er virkelig noget, der binder skolen sammen, og jeg synes også, altså for mig selv, jeg har fået utrolig meget ud af det. Det fedeste ved at være med i Sax Show, det er det her sammenhold, som vi har snakket om så meget. Det er noget af det, der kendetegner Sax Show, jo. Det er et break fra alt det andet, man laver normalt, og det er netop en anden måde at være sammen med de mennesker på, som man faktisk jo normalt enten går i klasse med eller går på skole med. At være en del af en større kunstnerisk proces, at være så mange mennesker om et samlet ligesom, produkt, som altså, vi er rigtig, rigtig mange, der kan være stolte af at sige, at det her det er vores lille show baby.